Man kan lide chili, så spiser man chili i moderate mængder, men at gå ud og spise chili alene i rå mængder, det er nok en hobby for visse typer af stuntmænd, som Chili Claus. Ja, Chili Claus, du bliver kaldt en slags chili-stuntmand. Men hvor har du det egentlig fra, at chilien er verdens sundeste grøntsag? Jamen, hvis man for eksempel sammenligner med en peberfrugt, som er almindeligt kendt, at det er en af de grøntsager for øverste hylde af, så en peberfrugt er jo faktisk en chili-frugt. Den kommer ud af samme familie, Capsicum annuum. Og hvis man så tilfører mere af det, som gør en chili stærk, nemlig capsaicinen, som har en masse rigtig fine egenskaber, jamen så er det jo mit glade postulat, at vi har at gøre med verdens sundeste grøntsager. Du siger så, at det er alment kendt, ja. Men er der nogen dokumentation for, at den skulle for eksempel være sundere end broccoli eller blåbær, som jo også er sunde broccoli-grøntsager? Jamen, der er ingen tvivl om, at broccoli er utrolig sundt. Men jeg vil også sige, at hvis man skulle sidde og hugge i broccoli i ret lang tid, så tror jeg også, at det vil blive lidt langmodigt. Så vil jeg foreslå... Det er lidt sjovt at sidde og hugge i sin chili i lang tid. Jamen, jeg vil foretrække en chili. Men jeg tror altså, man lige kunne snitte sådan en op og så drysse ud over lidt broccoli. Så tror jeg altså virkelig, at du både får alt det gode fra capsaicinen af og broccoliens fine egenskaber. Jeg bliver nødt til at spørge dig en til gang. Kan du dokumentere det? Er det undersøgt, hvor du kan pege på studier, der viser, at det skulle være sundere end andre grøntsager? At chilien skulle være den sundeste grøntsag? Det kan jeg ikke dokumentere. Okay, så lad os tage Detektors sandhedsbarometer frem. Yes. Chili Claus, det skal du også have lov til. Det er ikke en chili, men det er en rød prik. Du får lov til at placere den et sted mellem sandt og falsk. Det er jeg glad for. Er chilien verdens sundeste grøntsag? Det føler jeg, men skulle vi ikke lige smage chili, inden vi går i gang med det? Og det er jo verden i dag, der vælger. Så skal det være fatali, skal det være Butjolokan, eller skal det være fra øverste hylde af? Vi skal have øverste hylde, det skal være Infinity. Godt. Det bliver Infinityen, og den blev du altså rigtig glad for, fordi den har altså de der hurtige egenskaber, som en Le Mans racer har. Og prøv bare lige først at dufte til den. Den dufter meget sødt nærmest. Skål og velbekomme. Ja. Meget dejlig frugtsmag og meget... Ja. Typisk de der superhots, som har den der... Det smager jo så meget igennem, kan man sige. Ja, det synes jeg også gør. Meget dominerende. Ja. Smag. Ja. Der er en grøntsag der. Ja. Den sidder jo sådan set helt ned i halsen, ligesom og trækker der. Ja, men det er jo simpelthen... det er jo det der sunde capsaicin, du får lov til at opleve sådan i fuld udblomstring. Ja. Men er det verdens sundeste grøntsag? Det var det, vi skulle have afklaret. Er det verdens sundeste? Jeg synes, nu når du er med her, så... Jeg synes, vi er herovre. Vi er så tæt på sandt. Vi mangler bare lige fuldstændig at dokumentere det. Selvom du har sagt, at du ikke kan dokumentere det, så sætter du den helt over mod. Det er den følelse, man får. Det er en følelse? Ja. Er det her følelsen af sådan en grøntsag? Ja. Hvad siger du til den, Thomas? Jeg siger, det er en lækker grøntsag. Ja. En stærk grøntsag. Det er meget stærkt. Ja. Jeg er glad for, at der er andre grøntsager. Claus Pilgaard, mange tak fordi du kom. Tak fordi I måtte være med. Wow. Ordentlig hjemme. Kan du lide? Jeg synes, det smager godt, men jeg er glad for, at du ikke siger sådan noget hver eneste uge. Wow. Du gør det utrolig godt, min ven. Tak. Ja, det er ikke så rart. Og helt rart er det heller ikke lige om lidt.